Med os har vi vores tids Bonnie og Clyde, Flammen og Citronen, Thomas og Tine, Rygin og... Rygin og Møgin. Mygin og Rygin. Sådan, Lars. De to værter fra Krimi 5. Ja, der skal man lige være vågen der. Jeg har det sådan, når jeg åbner avisen og ser, at der er en nyhed om paven, så bliver jeg altid i godt humør, fordi så ved jeg, at der er gode jokes i paven. Når nu I tænder for tekst, eller hvad I gør her for et par dage siden, og ser, at der er begået et mord både i Horsens og på SAS Hotellet i København, tænker I så, yes, materiale? Altså, det gør man vel ikke. Man tænker vel først, ups, det var ikke så godt. Der sidder jo to familier her, og en masse borgerne, som er enormt berørt af det her. Mm. Og så tror jeg nok også, der er en alarmklokke, der ringer. Prøv at høre, det her, det er spændende. Det må være noget, der interesserer mange mennesker. Lad os komme ud af vagten, og så drøner ryk ind afsted. Hvad gør I så, når det sker? Det er sådan en maskine, der går i gang. Altså, jeg er ikke sådan, åh gud, nej, det er forfærdeligt. Eller, selvfølgelig har man den, men nu har man bare prøvet det så mange gange. Så nu er det sådan, altså, så starter der bare sådan en maskine. Jamen, nu skal vi gøre det. Der skal ringes til dem og dem og dem. Og der skal, vi skal i grundlovsforhør, eller hvad vi nu skal, når der er en, der er blevet fanget. Og, altså, der er sådan en hel række med ting, som bare skal gøres, og så gør man det. Jamen, det er sådan, at Krimi 5 hver gang er inddelt i tre segmenter, tre dele. Hvor den første del er sådan en del, der har sådan en grad af aktualitet, beskæftiger sig med noget, der lige er sket, eller en sag, der er nylig afsluttet osv. Og så har vi anden del, som er en feature-del, hvor det sådan har en meget stærk personlig vinkel, hvor man kan sige, det sådan nogle skæbnefortællinger nærmest. Og så har vi så den tredje del, som er en reportagedel, hvor vi bevæger os ud et eller andet sted i Danmark og følger hverdagen et sted. Og det, vi åbner med i dag, det er nok et af de på sin vis stærkeste indslag, føler jeg i hvert fald, vi har lavet indtil nu. Vi har lavet rigtig, rigtig meget, som har berørt os alle sammen meget, når vi har lavet det. Men det er første gang i hele den proces, vi har lavet Krimi 5, og jeg har set dig, Tine, så berørt af noget som det første indslag her. Og det var jo i virkeligheden ikke engang billeder, der rystede dig, det var lyd. Jeg synes, kan du ikke prøve at fortælle om, hvad det egentlig er, vi sender som det første i aften? Det er en ung mand, jeg var over at besøge i Hvidebæk, som... var udsat for et ret groft overfald i hans hjem. Det, der så er anderledes ved denne her sag, det er, at under overfaldet, inden overfaldet, der ringer han til alarmcentralen, og han beder dem om at blive røret, og så skubber han telefonen ind under et stereoanlæg, og så ligger den der og optager hele overfaldet. Det er så den lydoptagelse, som jeg har hørt rigtig, rigtig mange gange nu. Og det er simpelthen så grusomt, og det er jo sådan den eneste gang, hvor at man sådan, eller den eneste måde, man ligesom kan være med, når det sker, fordi efterfølgende, så at man kan se billeder af gerningsmanden eller et offer, hvordan det er gået til og sådan noget, men her, der er man der, mens det sker, og det er helt forfærdeligt, men det vigtige er jo så i den her sag, at det har haft stor betydning i retten, og for at få dømt gerningsmanden, at der var de her optagelser. Og spiller I optagelserne i aftenen frem? Ja. Jeg synes også, at det hører med til historien her, at det her grove overfald, som er ekstremt groft, det er altså 9 mænd, der dukker op. Og man føler... For at tæske en mand med baseballbat. Du føler, du er i rummet? Ja, men det føler man lidt, man sidder i rummet og ikke kan gøre noget. Ja, det er fuldkommen forfærdeligt. Altså, og vi har jo så klippet, kan man sige, det aller værste ud af det, men vi har vælget altså i aften at spille lydsiden af det. For at give det her indblik, det som vi nogle gange ser på fjernsynet, i fiktion, det sker altså ud i virkeligheden. Og her, og så taler Tine så samtidig med ham, det er gået ud over nu her på den anden side, hvor han jo heldigvis er kommet igennem. Ja. Det er helt færdigt. Og dog, fordi det er han jo ikke i et stykke. Altså, jeg sad og hørte den lydoptagelse, og du siger, du har hørt den flere gange. Jeg må tage min hovedtelefoner af. Jeg synes, det var så væmmeligt. Ja. Og det er også derfor, vi ikke vil spille noget af det nu. For jeg synes, det er for voldsomt, specielt på det her tidspunkt, og man skal se det i en sammenhæng.